Ja, ikke? Jo. Men nu filmer jeg dig. Emma, dit forhold til gademusikanter. Kan du uddybe det? Jeg hader gademusikanter. Nej, jeg elsker dem faktisk, de gode af dem, fordi der er virkelig nogle stjernefrø imellem, men man ser dem bare tit om natten, når man er fuld og egentlig ikke rigtig har tid til at stå op og nyde dem. Og det synes jeg er lidt ærgerligt, fordi man er altid på vej et eller andet vigtigt sted hen, og ja, og det er der, hvor man ser de der små, hvad kalder man dem? Sådan nogle små fe-skikkelser, der står og kan et eller andet helt magisk. Og når man så står her dagstimerne, så står der en eller anden fucking indianer med en panfløjte, som man har set alle mulige steder med det samme repertoire. Med et eller andet hovedgevir på, som aldrig nogensinde har været i nærheden af ægte fjer. Men andre folk hader gademusikanter, men du kan faktisk ret godt lide dem. Ja, de gode af dem. Ja, men ikke indianerne for Peru. Nej, eller de der amatører, der er med harmonika, der tror, at de er X-Factor til gengæld. Det bliver de jo aldrig vel. Og det er jo ikke ham, du smider en 20'er efter. Nej. Dem, der kan noget, de er for nice. Okay, dem vil du godt smide en 20'er efter. Ja, også 100 kroner. Det har du gjort før. Ja, det er sket. Men jeg var også fuld. Igen, det er typisk der om natten, hvor man møder op, ikke? Så kan det godt lige ryge, når man efter sådan en.